Nå, venner. Vi skal prøve noget nyt i dag. Vi har ikke lavet så forfærdeligt mange put and take videoer herinde på kanalen. Men lige nu, der står vi altså ved Pinds Mølle nær Aarhus. Og det er allerførste gang, jeg er her ved den her put and take. Og jeg må bare sige, altså, førstehåndsindtryk er rigtig, rigtig godt. Vi ser en masse fisk springe fri af vandet. Så det får virkelig fiskefeber mig helt op. Temaet af den her video, jamen det bliver, at vi skal se, om vi kan fange nogle regnbuer her i de her efterårs nuancer, jeg befinder mig i lige nu. Og videoen er også lidt speciel i den forstand, at jeg sådan set starter selv ud her, men senere hen, så joiner Søren altså. Søren han er i fuld gang med at lave det radioindslag, som bliver super spændende at høre. Det kommer til at køre som en natradio, men efterfølgende ligger det også som en podcast, så der kan I alle sammen gå ind og lytte med, hvad de formår at få produceret hernede ved put and taken. Det her, det er jo som med sidste video også, det er kodeknækkeri, når man fisker put and take. Fordi man må simpelthen prøve at finde ud af, hvad er det fiskene gerne vil have på den specifikke dag. Jeg synes i hvert fald, at forholdene ser super gode ud, og det bliver hyldende morsomt at komme ud og fiske lidt put and take igen. Så nu må vi se, hvad der sker. Vi krydser fingre for, at vi får nogle fisk i hvert fald. Jeg skal altså til at lægge mit første kast nu her. Og jeg har valgt at stille mig et sted her, hvor jeg har set et par fisk vende i overfladen. Jeg har slet ikke lagt noget kast til dem nu, så jeg aner ikke, hvad det er, de kan reagere på. Men jeg har fundet sådan en sort flue her frem med nogle kuglekædeøjne, så den kommer ned i vandet lige nu her, fordi vandet begynder at blive køligere, så det er altså også vigtigt at komme ned i dybden til fisken. Så det er taktik nu her i hvert fald. Få lagt nogle kaster, lad den synke godt derude, og så nykke den lige så stille ind, og så tager vi den simpelthen derfra. Så må vi se, hvordan fiskene reagerer på det. Nu er Søren altså lige færdig med sit radiospot. Og jeg glæder mig lidt til at høre, hvordan han synes, det gik. Jeg så, at han mistede en fisk helt inde med fødderne. Det synes jeg ikke var så professionelt. Hvad siger vi til det? Jamen altså, hvorfor skulle jeg miste den fisk? Altså, det var meget sjovt, fordi vi står og laver det radiospot her, og altså, vi havde en halv time til at ligesom lave første halvleg af radiospottet, og så skal vi følge med en halv time senere også. Og så lige før, at vi slutter den halve time der, så er der altså bare en fisk, der klapper på den, og så mister jeg den. Og det var bare en stor fuckfinger til mig. Vi har en halv time mere endnu. Det fungerer sådan med det radiospot, at de filmer den første halve, eller optager lyden den første halve time af fisketuren her, og så også den sidste halve time. Så lige nu, der er Søren og jeg sådan set på tur, som vi plejer. Ja. Yeah. Og nu må vi se, om vi kan fange nogle fisk. Jeg havde altså et nap til fluen lige herhenne. Ja. Så det tegner det til at blive okay, hvis det fortsætter sådan her. Vi skal have den. Hvor er det ærgerligt, mand. Altså det er virkelig sådan, de kommer bare hen, dapper til den, og så er det væk igen. Og det er ikke engang fordi, at de sådan... De er egentlig aggressive nok, men de klapper bare ikke sådan helt omkring den. Og nu fisker jeg med sådan en helt lille pellet-version her af bulldoggen i 4 gram. Og jeg kan godt sige, at det er bare en fed avn til sådan at komme ud og opsøge, altså lave noget opsøgende fiskeri. Men de er interesserede i den i hvert fald. Nu skal de bare klappe ordentligt til den. Men der er jo en speciel grund til, at vi er her i dag. Det er jo ikke kun for at fange fisk. Nej, vi optager jo fiskeradio lige til præcis. Mit fiskeprogram. Og hvordan kan det egentlig være, at du kom ind på det? Altså, jeg synes jo, der har været et kæmpe boost nu her med fiskeri. Jamen, det er det boost, der er kommet ind på. Jeg har spurgt min programchef, om vi ikke kunne lave et program omkring havet og fiskeri. Ja. Så det kan vi ikke. Vi kan godt lave et program omkring lystfiskeri. Okay, så det fik jeg lov til. Fedt. Ja. Og så er det altså kørt siden september af. Ja. Og vi har godt gang i den. Og det er jo noget med, at du er ude egentlig, og altså, det er jo alle mulige slags fiskeri. Ja, jeg prøver at komme lidt forbi så meget som muligt. Ja. Men det begynder at blive begrænset nu her, når vi nærmer os december og her vinteren. Men der er altid havet og fiskeriet går tilbage til. Jeg synes, det er fedt. Mega fedt, at det også kommer i radio, når der simpelthen bliver noget mere eksponering omkring lystfiskeriet. Det er jo det, vi gerne vil. Altså have det ud til nogle flere folk, ikke? Ja, det jeg synes, der er fedt ved radio, men det er, at man kan... Det er også det, jeg prøver på med mit program, at når man kører hjem i bilen om eftermiddagen, og man egentlig gerne vil have ude at fiske, men man kan ikke lige nå det, fordi man skal hjem og lave noget andet, så kan man lige komme en time med ud på fisketur. Lige have en time, hvor man lige nyder, at man er lige ude i naturen, og man kan måske være heldig at fange fisk, hvis vi ellers skulle finde ud af det, ikke? Ja. Og så kan man lige være med ud på den rejse. Jamen, det er fedt. Det er et super fedt koncept.
lige nu der er vi altså skiftet plads hernede ved Puntakesøen. Fordi det her Puntakfiskeri, det er, hvis man virkelig skal optimere det, så skal man faktisk være rimelig mobil. Så lige nu der prøver vi bare at fiske en masse forskellige pladser af. Det allerførste spot, det havde der også nogle fisk, vi havde mange hænder og nap til blinket og fluen, men de var utrolig forsigtige, så vi kunne desværre ikke få nogen til at blive hængende på krogen. Så nu har vi simpelthen fundet et nyt spot hernede i den bærste del af søerne. Og så krydser vi lidt fingre for, at der er nogle lidt mere hugvillige fisk her. Ja, nej! Ja, så var så... Ej, hvor ærgerligt. Ej, den tog altså bare lige sådan en spinster, hvor den lige dalte ned. Så er det bare haps. Oj, så er der fandme en videre, Anders. Den er godt. Slap den. Så kom den. Det er endelig. Vi har kun ventet en halv dag på det. Og så er det Theodors-tur den her gang. Det er virkelig fedt. Ja, det var satan på tide. Men den har ikke været over endnu. Den har Det været er dybt. spændende at se. Nu kommer den op. Nej. Nu kommer den. Kom så. Det er... Jeg får faktisk lidt nerver, fordi vi ikke har set den endnu. Jeg synes ikke, den virker helt lille. Det er ikke fundet op til overfladen. Men da vi snakker om de stænger der, ikke? De der små stænger. Den går den der dybt. De har jo forfang på. Den er jo en halv meter forfang på. Så ikke mere. Bare ned af. Jeg kan slet ikke se den. Ja, det er ikke engang. Nej, vi også var mega tynd forfang på. Den må bare ikke slippe den der. Nej, den skal ikke slippe. Man står helt nervøs også. Det gjorde den. Nej, Satan. nej. Satans. Oh, Også fordi vi ikke kan se, hvor stor den var. det var det. Jeg tror altså, det var en god fisk. Også bare, du kunne ikke pumpe den op. Nej. Det er fint, der er ikke noget der. Ikke noget der. Pis. Satans. Ej, det er ærgerligt. Det gør ondt, det der. Ja, den ikke driller lidt. Ej, det var ærgerligt. Og fordi vi aner ikke, hvor stor den var. Jeg tror, den var stor. Jeg tror også, den var pæn. Det var den største fisk, vi nogensinde har set i hele Puntak-historien. Og den her har Theodor lige mistet. Skal du over på sådan en lille... Ja tak, der var den. Det var på tide. Og lige efter avnskift, helt ned og downsize. Ej, det er mega fedt. Så endelig, så kommer ørden altså. Det var lige efter et avnskift på en helt lille avn. Også bare fedt, når man kan nørde det lidt, ikke? Og så altså, gå og skifte avn, og så lige pludselig så falder hugget. Så. Nå, den er fin. Den er sød. Den er så fin. Ups. Ah, men smut. Skulle du have fisk med hjem? Ja, det Han kan til kollektivet. Jo, det er fedt. Nå, den er fin. Den er mega fin. Så får den 3 gok. Sådan så tror jeg så, den er der. Men det er fedt. Prøv at se, hvordan den bare har taget. Sidder bare kroget. Helt perfekt. Og det er det, jeg snakkede om med enkeltkrog, ikke? Altså, når de tager, så tager de. Ja, lige præcis. Så den sidder der sgu bare. Og så fuldstændig ind. Tillykke med den. Jo, tak. Så har du også fået mad. Det var altså lige efter jeg skiftede over, og så var teorien med at downsize altså rimelig god, fordi at det her blink her, det er fra Iron Trout, det vejer altså kun 1,3 gram, så det er virkelig ikke meget. Men det jeg har kombineret det med, det er jo så simpelthen et glas op i toppen her. Så det gør altså bare, at der får vi altså lige yderligere 6 gram at gøre med, så der kan opnås lidt mere distance. Og så lader den egentlig bare svømme helt ned på bunden, og så haps, så kommer ørden. Mega fedt. Fin lille tyk sak. Nu har vi jo været i
gang i en 3-4 timer her, og der er ikke så meget run på fiskeriet lige nu. Så jeg tænker egentlig, at jeg vil besvare nogle af de spørgsmål, som I er kommet med, og det er nemlig, hvad grej vi egentlig går med nu her, når vi laver det her Put&Take fiskeri. Og der er kommet sindssygt mange nyheder rundt, både på vores webshop og andre brands. Og det er jo mega fedt, fordi at man kan sige, at Put&Take-verden, det er jo noget, som rykker virkelig hurtigt. Der kommer hele tiden nye nyheder og trends, man skal være med på. Men sådan, hvis vi lige snakker endegrad først, så er det første, der sådan falder ind, det er jo alle mikroblinkene, og det er jo ikke noget nyt. Men man kan sige, at der kommer rigtig mange brands, og der er hele tiden brands, der fornyer sig. Og hvis man bare lige tager et hurtigt kig heri, der har vi en masse af koi, vi har noget Magic Trout, vi har de nye Iron Trout, som vi har fisket med i dag og fanget på. Så har vi selvfølgelig noget fidusen, og vi har nogle præsten gennemløbere. Og det er sådan rundt regnet, det vi går med herude. Så er det selvfølgelig alverdens farver og størrelser. Så sådan en god mappe her med noget blandet godt, og ideelt så godt at have. Dertil, så er der jo noget af den nyeste trend, der er kommet. Det er jo det her, vi kalder gummidyr, som jo er gummidyr. Og de kommer også i alverdens former, farver, med smag og dufte osv. Faktisk de her, dem er jeg lidt overrasket over, sådan fra Red Machine. En masse gummidyr, som både kommer som larveform og altså små haletusseformer. Og det fede ved dem her, det er, at der er bare så sindssygt kraftig duft i. Vi kunne se, når vi faktisk dyppede dem i vandet, at der er sådan helt pulseret med duftstoffer udefra. Så de er altså virkelig værd at se efter. Noget andet nyt, der er kommet, det er nogle glas, eller bombardafløjet glas, kan man kalde dem her fra Skål Gear, som jo også er en god måde til ligesom at få sin avn længere ud på. Simpelthen bare bruge det som en klassisk bombarda, og så enten fiske nogle mikroblink bagefter, eller nogle små gummidyr. Det er altså også rigtig, rigtig effektivt. For lige at snakke sådan en ganske hurtig hjul og stænger, så har vi kørt med 2 slags i dag. Den ene, det er fra Iron Trout her. Det er den, der hedder Spooner, og det er altså en mega fed stang. Og som man nok lidt kan høre i navnet, så Spooner, den er simpelthen lavet til at fiske med små spoons. Og den går simpelthen helt ned fra 0,5 til 7 gram, så det er de helt små, man kan kaste med den her. Super fed stang, super sjov aktion, og alligevel lidt ryggrad til ligesom at kunne sætte krogen. Det har vi så kørt med et Iron Trout hjul her. Det hedder Dog Turn, og det er en størrelse 1000. Den anden stang, vi har kørt med, det har været fra Crazy Fish. Det er egentlig lavet originalt til at være en lille sådan dropshot jig-stang, men den fungerer bare skide godt her i putten også. Og der har vi også kørt med de her glas i dag. Den hedder Aspen, eller Aspen Steak hedder den, og er en super sjov stang også. Linerne, vi kører med, de er også ultra tynde, simpelthen for at matche fiskeriet her. Så rundt regnet, der er det simpelthen det, vi har fisket med i dag. Og ja, prøv noget af det derude, det virker virkelig godt nu her. Ja, det var en dag ved Put&Take-søen. Super hyggeligt selskab, og mega fedt også at følge sådan en radioindslag, hvordan det bliver lavet. Ja, det var noget anderledes. Altså, vi er jo vant til at lave meget i billeder, kan man sige. Det er jo uden billeder overhovedet, altså uden video, så det var bare sådan ren speak. Ja. Men jeg mistede en fisk. Jeg fangede desværre ikke noget under til radioindslaget, men så er det godt, at vi lige kunne tage en i mellemtiden. Ja, vi fik det en i mellemtiden, det er rigtigt. Og det er virkelig ikke fordi fiskeriet det har været nemt herude. Der er ikke mange, der sådan har kranet decideret, så vi er ikke det eneste, der har kæmpet. Det har bare været en hård dag, og sådan er det bare en gang imellem. Det er også ligesom ved kysten, det kan være svært. Og så er der andre dage, hvor det virkelig bare graner og sådan. Ja. Man skal også bare lige ramme dagen i putten. Har i hvert fald fundet ud af, det var ikke lige i dag. Det var ikke i dag, så vi må ud en anden dag. Ja. Men i hvert fald er det fedt at få prøvet en masse nyt grej herude, og altså, der er også fanget en fisk. Ja. Så vi vil egentlig bare, skal vi takke af for i dag? Ja, tak af for i dag, og tusind tak fordi I så med, og så ses vi bare i næste video.